Hov, hey, jeg har allerede igen. Jeg har sgu heller ikke lov til at spille Minecraft helt alene. Nå, men så lad os da starte en let's play på det her. Når jeg alligevel er kommet. Og det her sted, det er sådan et mega nice krater ting. Der er sådan en mega nice hul, der er bare hele vejen rundt. Så er der bare, så er man bare helt hernede. Jeg elsker det sted. What the fuck? Lol. Og det er simpelthen sådan en speciel skov kun med birketræer. That's very nice, you know. Men så har jeg tænkt mig at finde ud af, hvor fanden der ting er henne. Men hvor fanden er det? Nå. Godt. Wow. Hvad fanden? Hvor er det der ting, er det ting? Og der skulle være et normalt træ. Kill it. Hugge. Hug. Hug. Kom der op, det sættes. Er det heroppe der? Der er jo håb. Det der. Ja, så er det lige her ovenpå. Her var det. Goddag. Så jeg tænkte mig at lave mit hus her. Men lad os da starte med at lave et crafting table. Det der træ, det gider vi bare ikke at se på. Okay. Og vi skal nok starte med at lave en pickaxe. Time to mine, og det er fint. Okay, så skal jeg mine det her i hvert fald. Fordi jeg sådan tænker at bygge hus inde i det her, den her grotte ting. Så har vi til et par pickaxes. Den vil jeg aldrig se igen. Er det sådan, der står op? Ja, det var fint. I will never like to see you again, bitch. Jeg vil lave en mere. Så. Time to mine. Mine. Men altså siden jeg mistede det andet world, så tænker jeg så, at vi laver let's play på det her. Det synes jeg virker sådan rigtig fint. Hvis I kender GexP Gaming, så laver han også let's play på det her. Det er derfor jeg har stedet. Seedet her. Så.
der også grise og heste og sådan noget hernede. Det er rigtig fint. Og ja, jeg spiller med Specs Pure BD Craft, for det synes jeg, det er Birker 3 ser bedst ud med. Så. Smadrer man ikke ting meget hurtigere nu egentlig? Jo. Det gør man sgu da. Nice. Så har jeg sådan tænkt mig at lave en eller anden ting ned her. Så jeg kan komme op og ned lidt. I stedet for at man skal falde hele vejen ned og sådan noget, hvor det er faktisk pænt irriterende. Men jeg skal prøve så, om jeg kan huske at linke til hans episoder med det her map ting. Og han har downloadet det her map. Det har jeg godt nok ikke. Jeg har bare gjort det fint og sådan noget. Det er seed, det er på. Så det er jo fint nok. Og vil jeg have mig lavet en skovl. Men så må jeg lige finde ud af, hvordan det her bliver. De episoder vil jeg prøve at holde på de der max 20 minutter, fordi ellers det tager så sindssygt lang tid at uploade. Men jeg ved ikke lige, jeg har ingen idé om, hvor lang tid den første bliver her, fordi jeg har ikke nogen timer. Nej! Grave. Bum. Nej. Jeg skulle da en Pegasus dernede, ligner det. Det ligner Pegasus. Men jeg så sige til, hvis I gerne vil have, at jeg starter en let's play med det her. Fordi at indtil videre, så er det det, jeg vil gøre. Der begynder jeg at komme god plads.
That's gonna be so good, you know that. Oh, that's a beautiful home I got here. Men ja. Jeg skal nok lige... jeg tror vi laver også en ovn. Jeg vil lige have fået gravet det her. Så kan jeg få smeltet noget sten, så vi kan få gjort det pænere. Nej, det gider jeg sgu ikke engang. Jeg begynder at lave den der ting, så vi kan komme ned. Men nej, vi graver lidt mere, så tror jeg, vi siger tak, for det her var sådan en intro-ting og længere. Sådan, I bare kan se, hvad det er, jeg har tænkt mig. Fordi det er jo lidt synd ikke at have nogen let's play, bare helt normal Minecraft. Det vil være lidt kedeligt. Men det kan godt være, at episoden kun har været 10 minutter lang eller sådan noget, men det var bare lige første episode, så det må I lige overleve med. Men så vil jeg sige tak for denne episode. Pumba, det er mig, og jeg siger bye bye. Jeg har det rimet. Nå, okay, ses. Hej.